干嘛？有你噶。有。你坐喺 Old Force 咯。Det må jeg lidt må du give, altså. Det er jo godt. Kæft, man er jo bid. Du må godt hænge mere bagover, så må den af. Ja, det er en stor skovl, man har ved at arbejde i gang. Er det ikke den her første skovl, da? Nej. Ja, det er galt, at den puller af, hvad i skovlen, hvor jeg skylder ud. Nej, det tror jeg ikke. Nå.
Jeg tror lige snart det, så bliver det egentlig rimelig fast. Tror du det? Er hullet bag i skoven? Jeg tror det. Altså det er sandt der lige snart det. Men det kan det godt være. Tror, det ser ud som om det er rimelig... Man kan da se det, når han får forbi. Nok for meget bagover i stedet for. Nej, det er helt galt det der. Nej, det er det ikke. Det er en fin skovlbro. Ja. Det er bare lige indtil den bliver blank, så der var nær færdig i jorden. Nej, det tror jeg. Ja, det er jo en fin skovlbro. Der er bare ud med den nu. Jeg har aldrig fundet ud af, hvorfor det er, han gør det der. Bare smide ind i jorden. Ja. Det gør han måske tit. Jamen, det så han gjorde med den gamle, den gang jeg filmede ham. Så nu kommer han ud. Se her. Nu er han allerede et husmand, du. Ja, han er bare vej af kurven. Det er nemlig skæmt mere. Den er meget skåret rundt der. Ja, han begyndte at trække ind. Nej, så husmer jeg vej at blive stram, før den rammer jord, gør det? Jo. Nej, det ved jeg ikke. Nej, jeg tror, at nogen lander over jord, så stopper den. Ja, det er flot, Michael. Jo, jo. Den har jo en kæmpe ballast, jo. Nu skal du lade med. Styrholder kigger.